Jeg vil gerne se, at hvis der er en, der lige er lidt i problemer, jamen så er det hele holdet, der hjælper ham. Og så går der 2 minutter, og så er det måske ham, der er den bedste spiller, ikke? Skal vi blive enige om det i dag? Ja! Og så hører vi efter, hvad forsvaret dirigerer, og der hvor linjen ligger, der ligger den, og så hører vi efter. Og det er sjovt at spille bold, dreng. Kom nu! Kom nu, dreng. Kom nu, gutter. Der skal arbejdes over hele linjen. Vi står sammen, gutter, og gør nu det nemme. Få nogle ordentlige spil. Det er god bane. Nu har gået brokket os hele vinteren over den grusbane. Nu er der ordentlig bane, og det er brede, gutter. Kom nu, så skal der en over nakken. Kom nu! 1, 2, 3! Kom der, rykke! Derpå, ja. Sådan der. Lækkert. Og til den, Jordan! Ja, okay, Mark! Det er sgu fint! Ivan! Marke! Godt, Mark! Vi får den der! Kom videre! Godt på jer! Kom op på jer! Stærk jer! Lækkert jer! Godt spillet, Mark! Slå den dybt! Musa! Godt spillet, Mark! Ja, det er fint, det der. Kom her, ja, det er okay, ja. Det er sgu godt arbejde, ja. Keeper, så må du sgu skrue, hvad du vil. Jamen, jeg kan ikke høre det herude. Ellers udmærket, Jakob og Mark. Det er ikke det, sådan det skal være, Jakob. Det er fint nok. God tur, Kasper. Ja! Godt, Niki! Kom! 3 gange han tør den der. Godt, Bliss! Helt alene! Uffe! Mark, tag retur! Så helt over frem, det der! Helt over frem! Godt, Kasper! Ja, det er okay. Godt spillet, Mark! Sådan! Mark! Det er fandme godt spillet, Mark! 2 gange nu, sådan! Spillet, Mark. Nu har jeg lavet 2 af de der. Ja, 3. Godt kommet, Jack! Ja, kom ind, Jack. Lige stop lidt hurtigere. Ja, udmærket, Kjær. Bare stille og roligt, ikke? Så lige få luft. Når de har den her, så skal vi have jer 2 op på dem, og så må forsvaret komme med op. De skal ikke kunne ligge og spille på vores halvdel, uden der er plads i presser dem. Godt, Andersen! Sådan! Op! Han sætter ham og spil. Få den ind nu! Få den ind! Godt, det der, Kav! Sig noget, Nick! Spiller nu! Sådan, Nico! Baglinje! Skal selv! Kig på bolden, kig på der! Hey, Kort, ned med! Ja! Dejlig her! Kom igen her! Godt, Kasper! Sig der, Niki! Niki er bagud! Bagud! Ja, det er Niki. Med hjem, opsejl! Niki, kom nu fremad! Kom og kæv! Ja. Kommer der, Eddie, mand. Venstre! Ja!
dit! Sig, det er dit! Ja, men det ved jeg godt, men jeg siger bare, at så må du sgu råde lidt mere på. Frank er derude! Kommer lille ryg, Kasper. Kommer lille ryg. Det er godt, Kasper, det der! Godt lagt ind, det der. Godt der! Se, hvor er det rart at se, når vi spiller den første gang, mand. Godt spil, det der! Andersen og Frank, så er det andet! Det der! Sig noget, Kav! Kom afsted! Kom nu, Kav! Han er træt. Nico, det er okay! Det er okay, hvis han... Line Mark skal Line kun! Og så kører du med. Kom bare der, du er Line! Og 6 fremme, mand! Kom ud i gang! Hvad sker der? God tur, Dan! 2 mand, der piller et halvt hold fra hinanden. Hvor er det godt lyde, Dan? Nico! Bare slå i, Niki! Kom igen, Franke! Hvad hedder det? Hvis vi skal God bold, Niki! Men det jeg siger, prøv en gang, Frank, og send ham afsted med højre. Så må vi bare kæmpe os ind i kampen, ikke, Niki? Så bare kom lidt op, ikke? Niki. Godt, Kæv. Fornøjelse. Nu bliver du sat lidt derude. Hun arbejder kan. Et par sidste og en ikke så får lige varmt på, ikke? Så tror jeg, det Frank! Det er dig, der trækker ned og spiller den der! Dan! Venstre midt! Ja, igen. Altså, Men han tager han ikke med hånden og får noget fordel ud af det? Han får en kæmpe fordel af det. Og så er det lige om det med vilje eller ej, så skal det fløjtes til fodbold. Ikke det? Og trænerne, så er der holdlederen. det er godt arbejde, Lars. Den her, den rører lige på YouTube. Det er perfekt lige til at Holdleder.